skal lave den her Janos, så den bliver jo lækkert. Ja. Det bliver så Kai. Og det ser så gult ud. Det er så. Ja. Men det er faktisk meget godt. Ej, hallo Aisha, hvor har du sat den? Hvorfor er det dit? Okay, altså du tager meget lidt. Fordi... Nej, jeg tager ikke meget lidt. Jeg kan godt spise det. Okay, jeg synes det. Jamen vi er nødt til at fylde op, fordi vores skæg kan simpelthen ikke komme helt andet ud. Du er nødt til at fylde op med en lille skæg for vores. Ja, nej, Aisha, hun spiser det der, men ikke spise endnu. Nej, du skal sgu ikke spise endnu. Hold det lige indover. Du ender lige. Hold det indover. Nej, det bliver vi ikke nogen lige det her. Og jeg skal nok vise jer min skæg efter. Okay, altså jeg går ned til meget, Jule. Se alt det her kaj. Puh her. Jeg ved ikke, om jeg tør. Det tør jeg. Ej, Aisha. Det var spændende. Det dufter stærkt. Du skal ikke æde det endnu. Det kan jeg ikke gøre. Hvorfor bare? Okay, hvor meget skal du lige have? Dem der. Elsker du kaj eller hvad? Ja, helt vildt. Ej, vi har faktisk fået lige meget, men det er fordi min den er mindre end din. Nu. Mindre? Ja. Ej, må jeg ikke til lidt væk? Det er til virkelig meget det her. Ej, min den er mindre end din. Er I klar? En på snanen. Ej, min computer den er helt gul nu. Jeg fik job i næsen. Ja, det gør så aldrig mere. Okay, det har det ikke kunne meget skruet op. Jeg tror, jeg skal brække mig. Vi ses lige om 2 minutter. Og min computer den var helt gul. Vi skal spille sgu lige op i det her. Nej, eller det skulle lige meget. Vi har på loven nu, så det bliver lige meget. Jamen det har det. Ej, min computer.